Åbyhøj er en af de største forstæder i dag til Aarhus, men det oprindelige Åbyhøj opstod her i det, vi i dag kalder Gammel Åby, på et vort område ned mod engene til Aarhus Å. Det er et fattigt jordstykke, som ganske vist gav plads til omkring 20 gårde og 30 småhuse inde i den gamle landsby. Men reelt var det en meget fattig landsby, fordi markerne kunne kun udvikle sig mod nordvest væk fra åen. Og det kan vi se i dag med nogle af de gamle småhuse, som stadigvæk eksisterer i Gammel Åbyhøj. Men det næste helt store skridt i Åbyhøjs historie indtræffer i 1846, da Silkeborg bliver grundlagt. Fordi Silkeborg er en helt ny by, og den skal have en landevej, en hovedlandevej tilført, og det bliver så til Silkeborgvej. Det betyder, at væksten i det her område flytter op mod det nuværende Åbyhøj. Til at starte med, der har det område navnet Valby, men i 1902 kalder man det Åbyhøj. Og det bliver altså etableret lige uden for købstaden Aarhus, og da man omtrent ved samme tid ophæver nogle restriktioner på, hvilke handelserhverv, der må ligge i området, begynder Åbyhøj i den grad at vokse. Der er omkring 300 indbyggere i midten af 1800-tallet, og i slutningen af 1960'erne ligger tallet på omkring 10-11.000. Åbyhøj bliver hurtigt udvidet for egen skoler, for småindustri, og så får de i stor fabrik, nemlig Frichs fabrikker, der flytter ud inden for det centrale Aarhus til Åbyhøj i 1912-13 stykker. Så Åbyhøj er historien om en ganske lille og egentlig meget fattig landsby, der udvikler sig til en af de største forsteder i oplandet om Aarhus.